Vi vil bage en hedenkage. Vi kan bunde. Kan folk godt tåle at spise så meget salt her? Ej, hvor er det klam! Kan vi ikke lave remoulade-creme, som der ligner mango-creme? Skal vi putte makrel i? Ja, vi har makrel. Vi vil tage hævn over alle lederne, fordi de lavede den øvelse med sneskredet, som de gjorde. Lars, det er det fucking ikke sjovt. Du gør det ikke igen. Jeg gør det aldrig mere. Nej. Så skal vi prank dem tilbage. Og derfor bager vi en hævnkage til dem. Vi har ikke rigtig prøvet at lave det her før, så vi er ret spændt på det. Ja. Tips. Har vi en vægt? Jeg kan ikke finde noget med. Vi er lidt nervøse for, at Lars bliver lidt sur. Vi har jo egentlig brugt hans penge på den her kage. Vi skal gange det her med to, fordi vi skal lave en god en dårlig kage. Hvad er pointen med, at vi laver en god? Kan vi de vil også gerne have en god kage, ikke? De må godt lige smage den gode. Ja. Okay, så skal vi altså tjekke. Lederne, de kommer her om en halv time, og det bliver et virkelig stort projekt, fordi vi kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke finde den vægt. Ingen vægt er lige med. Det bliver svært at lave en kage. Jeg har altid lært, at øjemål, det er det sikreste. 208,33 gram hvedemel. Næh, det er ikke øjemål. Okay, er du klar? Ja. Mor, hvad er 200 gram? 250 gram sukker. 1,67 af. Det går fint. 0,83 teske natron. Hvad fuck er det? Bicarbonat. Ser det godt ud? Vi skal lige have delt den op, så vi kan lave en god kage og en dårlig kage. Vi går på jagt i køkkenet for at finde nogle ingredienser til at putte i den kage, der ikke skal være god. Kan folk godt tåle at spise så meget salt her? Ej, hvor er det klam! Nej, det gør vi heller ikke. Vi putter rose i kagen. Ja, yeah. Det er rose. Det kommer til at lugte af kage. Det smager sikkert forfærdeligt. Hvor er det der ananasvand? Det er nudelkrydderi. Hvor kæft, det er ulækkert. Ej, for ikke. Puha, ej. Surt. Altså sådan, det gør ondt på tungen. Fy for pokker. Okay, time to go. Skal vi stille den ud i sneen? Ja! Vi stiller vores kage ud i sneen, så den køler lidt hurtigere af. Fordi lederne, de kommer om 5 minutter. Kan vi ikke bare stille den ud og vente ud? Kagen, den lugter simpelthen så slemt. Vi prøver lidt at skjule, at vi har puttet så meget kage i, så vi putter bare masser af glasur på og krymle. Fordi vi ikke vil blive afsluttet. Så er det fandme krymletid. Vi er på lederne, og nu er der nogen, der har bare kage, men snart, og det stinker, og det lugter fandme dårligt. Det er sikkert dårligt. Jeg er ret nervøs, når man kan høre, at de går ind ad døren. Jeg er så bange for, at den der lugt stadigvæk er i luften. Er I klar på kage? Ej, det ser lækkert ud. Ja, og vi har kaffe. Vi har lavet kaffe for at skjule kagestanken. Så er der kræfter med kage for alle. Jeg glæder mig meget til kage, der har kostet 421 kroner. Det er måske lidt synd for Lars, vi har brugt alle hans penge på den kage, fordi den endte med at blive ret dyr. Vi er mega spændt på, hvordan de overhovedet reagerer, og om de overhovedet gider at smage på den. Ej, Smille, det var lige sur nok. Hvad er burit, mand? Hvad er burit? Yes! Det er så fedt. Det føles så godt at få hævn. Virkelig. Hvorfor sagde du, at vi Vi vil gerne give jer payback for den øvelse, I lavede. I går. Det var fandme også. Jo, men den der øvelse var da ikke så livsfejlig, som det er at spise jer. Jeg synes, vores prank, den gik voldgodt. Vi har et godt stykke. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Vi vil gerne have et godt stykke. Helt ærligt til at starte på, så troede jeg, de monster ringe tilbage. Hvad snakker du? Så ville jeg jo være høflig, og så bare ned med. Det er bare men vi har fået nogle fys hjemmefra, hvordan man laver kage. God smag. Øjemål, øjemål. Det er helt vejen. Man kræver måske et glas vand. Ej, god. Er den heller ikke god? Jo. Er den bare lidt tung? Glemmer det.